Ja, så er vi nået til endnu en opskrift i omni-ovnen, og i dag der skal vi lave lasagne. Og jeg har, som jeg plejer, forberedt mig lidt, så I skal se, at jeg sætter hakker lidt. Her har vi to gulerødder, der er hakket i tern, et løg, der er hakket i tern, og et hvidløg, der er hakket. Og det skal vi bruge til retten. Og som jeg plejer, så lægger jeg lige opskriften ind til siden her, og så viser jeg, hvordan at vi laver det. Jamen, jeg har taget nogle af de her ingredienser frem. En halv liter sødmælk, det passer så fint, fordi det er det, vi skal bruge. Og herover der har jeg så gjort ost og sådan lidt klart. Og som I kan høre, så bruser kødet dernede nu. Det skal vi lige have brugt. Men da vi kan multitaske, så laver vi lige en bagamelsauce samtidig. Og den laver vi faktisk lidt nemt. Men det viser jeg lige, hvordan at man gør det. Så til sovsen, der har jeg så købt parmesanost her. Der er 100 gram i, og vi skal bruge de 50 gram af dem. Så jeg halverer det lige, og så hælder jeg 50 gram parmesan op i gryen. Som er så sat. De sidste 50 gram, dem skal vi bruge til når vi lægger lasagnen sammen. Og grunden til, at jeg kommer parmesanen i her, det er fordi, at så får vi den lige smeltet. Og så samtidig med i den der skal vi så lige have noget bouillon. Og der kommer jeg en teskefuld i. Teskefuld i er det. Og så skal vi så bare lige have det op og koge det her mælk. Og det er så bechamelsovsen, der er så færdig. Det er bechamelsovsen, jeg laver det her. Den er kogt op. Ja, men når den er kogt op, så skal jeg lige jævne den. Og der bruger jeg bare sovsejævner, fordi at det er lidt omstændigt, at så skal have mel og alt muligt med i vognen, så jeg tager den nemme løsning. Ja. Så heroppe i kødet, når det nu lige har stået og brunet lidt heroppe, så fylder vi de her hakkede ingredienser i. Løgene og gulerødderne. Ja, faktisk det hele jo, ikke? Hvidløg og det slige, det fylder vi op i. Og så får det lige lov til at stå og brune lidt sammen med kødet. Mens vi laver bechamelsovsen færdig, den er lige knap op og koge endnu. Så kan det her lige nå at stå og brune lidt. Her der skal vi også have en teskefuld bouillon i. Og det laver jeg lige lidt hardcore her, hvor jeg lige drysser det lidt ud sådan her. Normalt så skal det lige blandes i vand, men jeg laver den lige lidt hardcore. Hvor jeg lige kører det rundt sådan her, det er fint nok, hvis man lige gør det med det samme, så lige får det blandet rigtigt. Og det, at jeg mistede her, det var peberen. Kommer lige ganske lidt peber i. Og det samme herovre i bechamelen. Ikke ret meget mere end det der, fordi bryen, altså bouillonen, har taget lidt af det. Her i bechamelsovsen, der bruger jeg cirka en halv teskefuld salt. Og det samme gør jeg over i kødblandingen herover, en halv teskefuld salt. Så synes jeg, så passer det. Også fordi man skal passe lidt på med, fordi bryen den har jo både salt og peber og alt det der i sig, så man skal passe på, at det ikke bliver for salt. Så kan vi se, nu begynder det at koge herover. Og så er det så, jeg begynder så småt med sovsejævneren herover. Så ser vi lige, at det kommer op og koge. Det skal man lave, det som I nok ved, altså noget der minder om en tynd hvid sovs, og den har vi sådan her. Det er ikke den der hænger 100 på kartofleren, men næsten. Og når du er færdig med det, og den er jævnt op, og den har været op at koge, så slukker du simpelthen for den. Og der tager man lige en ske, og så sikrer man sig lige, at den hverken er det ene eller det andet, den har lige hvad du skal have. Det har den.
Herover der fortsætter vi så lige med at bruge vores gulerødder og diverse hæng. Der har vi jo kommet de krydderier i, der skal. Og nu der det har stået og brunet lidt, så kommer vi ved i. Og her det er 400 gram hakket tomater. 390 for at være helt nøjagtig. Men hvem tæller? Tømmer vi bøtten ud i der. Jeg har sådan en åben skraldespand stående her. Og så skal der 2 dl vand i. Den tager du lige fra vandhanen? Den tager jeg fra vandhanen. Vi har rent vand i hanen her. Jeg ved ikke, I har nok set den der lille dims, vi har kommet i vandtanken. Så skal det lige have lov til at lige koge op det her. Og mens at det står og arbejder, så plejer jeg jo gerne lige at rydde op imens. Fordi det er næsten ikke til at få rent, hvis man ikke lige tager det med det samme. Jeg skal ikke bruge piskeriset mere. Så det er lige med at få det skyllet af. Og så skal vi bare lige vente på, at det her det skal lige stå og koge i små 5 minutter. Så er vi klar til at skal samle lasagnen. Og som I kan se her, så har jeg i omnivåen taget silikonformen ud. Den skal vi ikke bruge. Og jeg starter lige med at komme et lille lag af det her kødsovsen i bunden. Det er bare lige sådan et lille tyndt lag, der skal i der. Og så tager jeg så lasagneplagerne her. Det er så en stor plade, de passer ikke i. Så det vi gør med dem, det er, at vi knækker dem simpelthen i stykker. Og så bygger man det op på den måde, ned i ovnen. Eller i det. Det er simpelthen måden at lave lasagnen på. Det er ved at knække det her i små stykker. Når du så har lagt det første lag, så lægger vi igen et tyndt lag sovs ovenpå her, eller kødsovsen. Et tyndt lag ovenpå. Sådan, og når du har kommet kødsovsen på, så tager du lige en smule af den her bakkemelsovs. Brug samme gryske, det bliver blandet hernede i alligevel. Så kommer du lige ganske lidt af bakkemelsovsen i her. Sådan der er lidt over det hele. Og når du har kommet den i, så bygger du et lag mere på. Står og knækker dem i stykker, de kan blive større og større, hvor længere du kommer op i ovnen. Og så kan man bygge det så tæt, som man nu vil jo altså. Nogle gange så siger vi deler den i 3. Nu kan du se, den her den var lige stor nok. Det skal lige kunne nå at komme ned og røre sovsen. Og sådan fortsætter vi til, at vi har brugt alt kødsovsen. Og bakkemelsovsen er der lidt tilbage af, men jeg samler lige det sidste her. Og så viser jeg lige, hvad jeg gør til sidst. Så har jeg bygget lasagnen op, og så det her ved det sidste bakkemelsovs, der er tilbage her. Det bliver så hældt ud og fordelt på toppen. Nu er der ikke så meget plads igen, så jeg er nødt til at have grysgen med på hjælp. Så at der kommer mere sovs i toppen herop. Så er der måske mange mænd, der undrer sig over, hvorfor jeg skal altså ikke have gulerødder i min lasagne. Men det er faktisk vigtigt, at gulerødderne kommer i, fordi at gulerødderne de giver lasagnen den sødme, der er brug for, til at få retten til at smage, lad os bare sige genialt. Når vi så har fået sovsen deroppe i, så kommer
så kommer den det sidste parmesan her, som vi lige drysser. Nu kommer jeg ikke det helt lige af, hvad der står, fordi at, jeg er ikke den store ostespiser i varm ost. Der er måske 25 gram tilbage. Og så tager jeg revet ost og lægger ud på. Og den her, den passer med opskriften. Og der kommer jeg heller ikke det helt i. Nej, det er mig, der ikke vil have det helt i. Ja. Men det er jo smag og behag. Det er smag og behag. Det kan man gøre, som man lyster. Og da vi nu har, hvad her det varme ting op i gryden her, så starter vi ikke på højt blus. Vi starter simpelthen hele retten her på lavt blus, og den skal bare stå i 40 minutter, så er det spist til. Så har den stået i 40 minutter, og så skal vi kigge til den, og samtidig så vil jeg lige sige, at der er rigeligt til 4 mennesker. Også selvom de er sultne. Skulle man have lidt ekstra, så kunne man jo lave en salat til. Men lad mig vise jer, hvordan det ser ud, når vi åbner låget til herlighederne. Så ser det sådan ud. Og mit forslag, det er, at lige lade den stå og trække i 5 minutter, inden I begynder at spise. Så den lige... Så bliver lasagnen færdig. Så må vi heller lige smage på herlighederne. Så må vi heller lige smage på det, og så se, om det er godkendt. Om det er en, at vi kan sende i æderen. Ja, nu har du jo sådan lidt mere, der var gulerør i jo. Så det er jeg da også lidt spændt på. Det skal der være, fordi det får lige den sidste. Den er godkendt. Ej, jeg synes, den er god. Jeg tænkte lige der, da jeg tænkte, den ser lidt fed ud, men overhovedet ikke. Den smager så godt. Den her, den kører jeg bare. Den giver point. Den er virkelig god. Den er god. Mm. Den er godkendt. Så det var Cosmo-køret. Jeg synes... Der er igen kreeret. Ja. Og jeg synes også, at... Jeg kan lige smage en snært af de der vildløg der. Og det kan vi jo godt lide. Det kan vi godt lide. Ja. Altså, den er virkelig... Og så gulerørene og det søde der. Og... Ja. Ej, den er virkelig god, skat. Den skal du have en high five på. Okay. Og så vil jeg også lige sige, bon appetit. Bon appetit. God aften, og pas på jer selv. God aften, og kør den roligt. Den er god.